Hej, jeg har om induktion, og mit formål det er at skabe et udfald på den her. Og fremgangsmetoden, eller måden, det er ved at bruge, den her skal sidde i her. Og jeg vil så bruge, når du laver induktion, så gør du det ved at bevæge en magnet ned igennem en spole. Men for at du skal få et udfald på den her, så skal spolen først være tilsluttet til den her. Så det gør vi nu. Se, er den tilsluttet. Så kan du se, at der er ikke noget snyd eller film rundt omkring, om der er noget, der snyder. Så filmer du her. Vi skal også have den her med. Se, hvor vi kan få et udfald. Som I kan se, så bevæger nålen sig. Og du kan få den til at bevæge sig ved at gøre det hurtigere. Og du kan også få den til at bevæge sig hurtigere ved at tage en større magnet, men jeg har ikke noget tape, og hvis man tager tape rundt om, så passer det ikke ned i hullet. Og den måde du også kan få et større udfald på, det er ved at skifte spole til større vendinger. Her. På den her havde vi 200 vendinger, det er den vi lige har brugt. Her der har vi 1600 vendinger. Svage pisser. Og hvis du så kigger her, hvis du så på lille udfaldet var før, så prøv at kigge nu. Er det her ikke nok til den der kobberfrugtpis? Nu sejler den ud til siderne. Ja, den der, hvor man stikker på. Det må jeg sige. Det var flot, hva'? Og det er sådan, du også i grove træk laver strøm på et elværk, hvor du får en dampumpe til at bevæge den der magnet, og så laver du strøm på den måde. Det var alt for i dag. Tak fordi vi måtte være med, Dr. Rand.